Vi har valgt, at Kolumbien skal gå på Kerteminde, fordi at det var en efterskole, der kunne lidt af hvert. Og da Kolumbien var færdig med 9., der havde jeg lyst til, at hun skulle ud og prøve at finde ud af, hvem hun selv var, og hvad hun interesserede sig for, efter at have gået på den samme skole i rigtig mange år. Jamen, efter at Kolumbien er kommet på efterskole, der synes jeg, at hun er blevet mere selvstændig. Jeg kan mærke, at hun løser de udfordringer, hun møder, uden at gribe ud efter mig hele tiden, og at derudover så synes jeg også, at efter hun er kommet på efterskole, så er hun blevet mere glad, og hun har fået mange nye venskaber.